Så logebegrebet, det vil jeg ikke bruge, men vi er en lukket afdeling, hvor man typisk skal blive anbefalet af enten gamle medlemmer eller de eksisterende medlemmer, som der er. Ja, goddag. Jeg er overlæge Per Skær fra Privathospitalet. I dag der udfordrer vi tre af vores medlemmer i det, vi kalder den gyldne mikrofon. Jeg har fået emnet, jeg skulle snakke om i dag over for jer, og det hedder gammel kød på nye flasker. Gammel kød på nye flasker for mig, det er selvfølgelig, jeg har jo damer nok i Hellerup. De har penge nok. Når de bliver 50, så begynder tingene at hænge lidt. En gyldig mikrofon er en konkurrence, hvor man har muligheden for ligesom at få et emne, hvor man skal sætte sig ind i, hvad det er, man gerne vil sige om et helt specifikt emne. Uanset om man selv måske synes, at emnet er interessant eller ej, men så har man til opgave at sætte sig ind i og tale om lige nøjagtigt det emne, man forstår ved hånden. Det kan så for eksempel være, det kongelige teater skal flyttes til Skagen. Eller som jeg fik et år, hvor jeg var bilforhandler, så skulle jeg så ellers stå og forklare i 5 minutter, hvorfor Wartburg skulle være årets bil i Danmark. Og der handler det om at finde sådan et eller andet, nogle emner, hvor alle egentlig kan sige noget om. Det er ikke så meget selve det rent fagligt tekniske indhold i det, det kommer an på, men mere måden, man får det ud over scenekanten på. Stille sig op, sige nogle ting. Vi kender alle de der talere, der står og kigger ned i bordet, eller står og holder sig selv for munden, mens de taler, eller med hænderne i lommen, og nogle af de der lidt dårligdomme, man kan have. Prøv at komme af med dem. Prøv at opbygge lidt selvtillid i at tale til en forsamling. Og netop i det her forum, hvor det er nogle folk, man kender, hvor man trygt kan gøre det. Og så får man så også nogle kommentarer af en debatdommer, der er med, som har nogle ting, man bliver bedømt for, eller belønnet for, om man vil. Hvordan var det, da du stod derop? Det var ikke specielt behageligt første gang. Men det er jo også noget af det, der ligger i øvebanken. Det er jo selvfølgelig, at vi forsøger at tage vores nyeste medlemmer ind, sådan som jeg ikke har prøvet det mange gange før. Fordi så bliver det jo ryggradsarbejde, og det er jo det, vi i hvert fald bestræber os på i at sige, at det ikke må være. Vi skal hele tiden finde nye udfordringer for at kunne være med i kammeret. Men det er bestemt ikke behageligt første gang. Og derfor har man også set, i hvert fald få gange måske, men at folk simpelthen går i stå, og de får den der store klump i halsen, og det er jo det der, man lærer af. Og det, der er i det her, det er bare, at det koster ikke noget. Man har mulighed for at dumme sig lige så meget, der overhovedet skal være. Men alligevel komme godt rundt med sine medmennesker bag. Få det der skulderklap, men også lidt hån, men på en kærlig måde. Løft øjnene, vi kan få rette næsen. Det er nu mest at løfte øjnene og fjerne kasserne her, som de også får, der hænger lidt og sådan ting. Men vi klarer det hele, og de er jo lykkelige bagefter. De er jo lykkelige. Jeg tjener en masse penge. Jeg er også lykkelig. Tak for i dag. Jamen, det var fint. Tak fordi I deltager. JRC er et internationalt netværk for unge mennesker, unge ledere, kommende unge ledere.